anledning af, at vi nærmer os en katolsk mindeplads kaldet Korshøjen, skuer vi ned for Litauens nationalmelodi, for i stedet at lytte til Giovanni, vores guide. Så, og de folk kommer fra hele verden. Der kommer kinesiske katolikker, der kommer altså troede katolikker fra hele verden. De kommer også og besøger det her sted. Lytter vi til Letlands nationalmelodi, for det gamle barokslot ligger i Letland, og som museum blev slottet under vort besøg benyttet til nogle barokke filmoptagelser, hvorfor vi kun havde begrænset adgang indendøre. En lille regnbyge var det eneste, der skabte hindringer for os udenfor i barokhaven.